Hej derude og hjertelig velkommen til. Mit navn er Niels Vium, og jeg kommer fra Personlig Workflow. I dag vil jeg gerne vise jer 2 måder, man kan lytte til podcast på. Den ene måde er inde på en hjemmeside. De fleste seriøse podcasters har deres hjemmeside, hvor man kan lytte til deres podcast. Hvis vi for eksempel går ind på personligworkflow.com, vil man kunne finde den inde under bloggen. Herinde vælger man så, hvilket afsnit man gerne vil lytte til. Så hvis vi for eksempel vælger afsnit 1, vil vi kunne finde den herinde, hvor der så er en player, hvor man kan trykke afspil med det samme. Man kan også downloade afsnittet ned, eller man kan afspille det i et nyt vindue, så man med det samme kan navigere videre på hjemmesiden. Den anden måde, man kan lytte til podcasten på, det er på iPhone'en. Alle iPhones har nemlig en app decideret beregnet til podcasts. Hvis du ikke lige ved, hvor du kan finde den, så kan du altid søge på podcast på din iPhone. Og når du så har fundet den, så kan du gå ind i podcast-appen og søge på den podcast, du ønsker at lytte til. Hvis vi for eksempel søger på Personlig Workflow, så vil vi finde det første afsnit herinde, og så kan vi trykke afspil eller downloade afsnittet. Det var de 2 måder, man kan lytte til podcast på, som er super smarte. Nu er der ingen undskyldning for også at gå ind og lytte til podcasten på Personlig Workflow. Ha' det rigtig godt med det, og vi ses næste gang.